Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi unboxe sådan nogle her Squid Game ting. Det her det er Dachi. Ja, Dachi. Og så har vi også den her Dalgona ting, som vi også skal prøve i dag. Så jeg tænker bare, lad os komme i gang med det. Så vi ses, når vi skal åbne en af tingene. Okay, nu har vi det her to, så lad os bare starte unboxing de her to. Ja, men jeg tænker bare at starte med den her. Og jeg skal lige sige, at jeg aner overhovedet ikke, hvad der er i den her. Eller, ja, hvad der er i nogle af dem. Så det bliver rigtig spændende det her. Ej. Okay, nu har vi en af dem. Okay, jeg har det her kort. Er det ikke sejt? Og så er der sådan en her. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Det er eller noget. I hvert fald et eller andet, man kan spise. Så ja. Cool. Lad os gå videre til den næste. Okay, vi starter bare at åbne her. Yes, og så har vi de her to ting. Så jeg tænker bare lige, at skal vi ikke bare prøve at spise en af dem her? Ja, vi kan ikke spise det her. Men det her to har vi fået, og så har vi de her to. Og så har vi selvfølgelig det her. Ja. Så ja, det var egentlig bare det, vi har nu. Lad os lige taste de her små candies. Okay, nu skal vi taste dem. Yes, vi åbner dem bare her nu. Ja, rigtig smart. Den føles godt nok lidt mærkelig. Nu har vi den åben. Damn. Men skal vi ikke bare prøve? Også frem. Den er faktisk okay, men jeg føler bare, at jeg har smagt sådan noget før. Jeg bliver lidt færdig med den her, og så får jeg lige mig review. Ja, så jeg bliver lige færdig med den, fordi ja, nu må man tage det til lidt chill. Så ja. Ingenting. Ja. Altså, den var okay. Den var god. Det må jeg sige. Men ja, det var det. Så nu har vi det her. Og så har vi det her. Nå ja, så har vi selvfølgelig også det her kort. Så min rating med Squid Game er nok ud af 5, så vil jeg nok sige en solid 4. Ja, den er god nok. Men lad os komme videre til den næste. Altså, jeg vil bare lige sige, det er den, jeg har glædet mig mest til. Så ja, vi ses der. Okay, nu har vi fået fat i den her. Og jeg glæder mig virkelig meget til det her. Så ja, vi kan lige åbne den her. Yes, sir. Yes, lad os åbne den. Vi starter her. Ja, jeg tror, det er her. Skal jeg nok se det? Jeg vil gå lidt nu. Jeg må gerne lige knikke det. Okay, jeg tænker bare lige, at jeg tager en saks på den over, fordi det bliver rimelig besværligt. Ja. Okay, vi har lige fået fat i en saks her, så jeg tænker bare, at jeg vil virkelig ikke ødelægge den her flotte indpakning.
Fordi den er jo faktisk rigtig flot. Især i midten her, det vil jeg jo ikke. Lad os lige tage det sidste af. Ja, jeg tænker bare lige, at jeg tager det her af bagved. Det er jo så lidt spændende. Godt, nu har vi det her. Så det tænker jeg bare, at lad os åbne den. Okay, jeg tænker lige, at jeg vil lige åbne den uden kamera, så ja. Fordi jeg tror, der kommer til at tage rimelig lang tid. Okay, nu har vi fået åbnet den her. I kan lige hurtigt se, hvordan den ser ud. Ja, den er rimelig klistret. Ja, det ved jeg godt. Så ja, jeg tænker bare, at jeg har sådan en her, fordi det kom ikke med. Så jeg tænker bare, at lad os begynde at udlægge den her. Okay, altså den er rimelig svær at få ud, så jeg tænker bare, jeg spiser den simpelthen bare. Ja. Jeg får den lige hurtigt ud af boksen, så yes. Okay, nu har vi lige fået åbnet den her. Wow. Hold da op. Og kig på den. Den er godt nok jelly, mand. Skal vi tage første biver? Det tænker jeg bare, vi gør. Den er sygt god. Færdig. Den er god. Den er faktisk rigtig god. Ja. Det var bare alt for den. Så ja, vi ses. Fordi jeg har været sådan en lille ting, men den har jeg vist på video før. Men jeg kan lige godt vise den alligevel. Okay, nu har vi fundet den her frem. Ja, gongi. Det har jeg vist allerede vist på en video. Ja, det har jeg. Men jeg vil bare lige vise det igen, fordi nu viser jeg jo alle mine Squid Game ting, så jeg tænker bare, at jeg lige vil vise det her også. Altså, det er lidt nemmere at stå op. Ej, nej. Ej, det er pinligt til. Altså, jeg har lige øvet mig, mand. Ja, okay. Jeg har jo lige øvet mig særlig meget, så det er jo lidt derfor. Jeg kommer ikke med nogen undskyldninger. Men ja, det var egentlig bare det for den her video. Vi ses i næste video. Ciao!